Fredag den 28. maj og lørdag den 29. maj var der lagt an til feste her på Munkebo Torv. Det var i anledning af, at man fejrede 50 år for Munkebo Torvs opståen. Modeshow, rodeotyr, en hel stik Fernando og masser af musik var ingredienserne i de to dage, festen varede. Holger Madsen var en tur på torvet med sit kamera. Jeg vil gerne byde velkommen til Blå Kors Genbrugs mannekenopvisning. Og i dagens anledning af jubilæet har vi fået lækker tøj fra blandt andet København, som vi her vil vise jer, og som kan købes i butikken lige herefter. Overskuddet, det går til at hjælpe alkoholikere og deres pårørende til at få et bedre liv. Så skal vi ikke bare få den første manneken ind? Her har vi så et par lille bukser og en lille bluse fra Contato, og vesten er fra Villa, og tilbehør, det er også fra butikken. Dernæste, der har vi bukser fra Claire og en bluse fra Ophelia, en pelsvest fra Lauron, og tilbehør er også fra butikken. Har vi en sort nederdel, og
sort nederdel og en bluse. En habitjakke fra Office Girl og tørklæde, det er modellens egne. Og den næste, der har vi en nederdel fra Cream og en sød hvid skjortebluse og en trøje fra M & Company. Thank you.
sådan helt til egen dag, så det kan give en tur. Tilbehør kan også købes i butikken. Her har vi en nederdel fra Max og en skjorte sandwich, et lækkert tørklæde og smarte sandaler, som også er fra butikken. Vi har her en sød sommernederdel og et top fra Levermode og en skjorte fra Brandtex. Vi så et haremsæt og det ja, tasken var glemt. Skoen er fra Fong. Thank you.
har en nederdel fra Departour og en hvid bluse med pavietter fra Joshi. Sort nederdel og en top fra CC, og jakken er fra Kamal og tilhørende sko. Så er vi kommet til afslapningen. Lækkert nattøj, dertil hørende en morgenkåbe fra Jensen. Yeah.
Vi har her en hvid tonikaskjole og leggings og top af modellens egne. Så har vi en smart sommerkjole fra Viola, og hun har en rigtig sød sandal på fra Frintex, tror jeg nok det var. Eller de kan få sådan det, man kalder
nemlig mest om sorg. Her har vi så et sommersæt mærket med soja og en lækker bluse fra Typhon. Vi har en jakke mærket Celso, bukser mærket Unix, bluse mærket Dolce & Gabbana, og over armen der har man en top mærket Dollar Lee. Og Mads har en jakke på mærket Color Kids, bukser fra X-Design, bluse mærket Mads & Mette. Sofie har nederdelt på med sommerfugle mærket AOE og en bluse mærket fra Ode Blue. Så har vi Annelise, hun har en overdelt mærke fra Hennes & Mauritz og har nederdelt på fra mærket Danielle. Skjortebluse fra mærket Raffa Classic og nederdelen mærket
Vi har her Annelise, og hun har en vest på, mærke Ulla Koppel. Hun har en overdel mærke fra Estrelle, og en nederdel på fra Danielle. Thank you.
kvartet fra Blærke, CC, Rønne Toppe, Blærke, Blok, og det er et smart gas. Jeg ved ikke, om alle lige så min smarte hat, så vi tager lige rundt med. Sommerkjole, sort og hvid, mærke på to piset. Hun er rigtig glad på fest. Så har vi Kirsten, hun har et overdel på at mærke BDK, og hun har bukser på at mærke Mama Lulan. Sofie, hun har en bluse på mærke Chanel og nederdel med glimmer. Mads har en forårsskjorte på gule bluse mærke Adams og shorts mærke Mads og Mette.
så er der en kjole fra Paprika og en sort trøje. En top mærke, der også er barna. Bukser på, mærke, bison.
langsomt. Ja, det om vi alle sammen så den der smarte hat, hun har på, så vi slår lige en tur mere. Are you cool?
Thank you.
Ja. Thank you.
Fortsætter. God tur. Og det gælder selvfølgelig om at sidde længst på tyren, jo. Det er ikke klart, jo. Og du er klar? Det er godt. Husk, den ene har for tyren, den anden skal være op i luften. Vink til alle kammeraterne. Hvor man sagde, at det er en
Fuck, walk on.
Det
Benene ned langs tyren, og så er det bare derudad. God tur. 3 sekunder. Ja. Så er det dig. Det er heller ikke svært, eller det er heller ikke nemt at sidde deroppe. Det er svært. Er du klar? Så er det bare med at holde godt fast. Nu stiger den i tempo. 20 sekunder. Skal vi give dem begge to en hånd? Det var flot. Så er du klar? Så kører vi en tur. Hold godt fast. 15 sekunder. Er du klar? Så kører vi. Hold sekunder. Thank you.
Some people let
du er.